bakker og i mudder og alle andre steder. Prøv at se et kæmpe arbejde, de har, der gør sådan en ren bil ren, når han kommer hjem. Det er den bærende, jeg mener. Hvad siger I så? Det er et kæmpe arbejde og en kæmpe gennemtid. Der er en stor sammen. Så er der en bedste klubstand. Ud og hoppe modtage. Ja, ja. Ja. Hvad betyder sådan en for en klub som jeres? Det er vi da glad for. Vi har prøvet på at udvære med klokken. Der skulle bare lidt mere mudder til, så ramte der. Ja, det er tak. Vi er glade for, at I er her. Tillykke med det. En klub, der virkelig viser, hvad de brænder for. For fuld skrue. Årets klubstand 2013 på Gavnø. I år har vi en jubilæumspokal også. Og den, ja, da jeg sidder i det udvalg, så vil jeg også have sagt, man kommer ikke udenom live.